Løsning af ligninger, trin 4. Vi er nu kommet til en ligning, hvor vi på venstre side af lighedstegnet skal gange ind i parentesen. Det vil sige, at totallet her skal både ganges med 3x og med minus 3. Mens jeg på højre side har en parentes, og foran parentesen står der minus. Det vil sige, at jeg skal ophæve en negativ parentes. Jeg har nu ganget i parentesen, og jeg ser, at 2 gange 3x giver 6x, mens 2 gange minus 3 giver minus 6, plus 5 stadigvæk. Nu har jeg ordnet venstre side af lighedstegnet. På højre side har jeg stadigvæk 25 stående forrest. Jeg fjerner parentesen og bemærker, at det er en negativ parentes. Det vil sige, der kommer til at stå minus 2x plus 4 skifter fortegn til minus 4. I linje 3 vil jeg gerne rydde op i min ligning på både venstre og højre side. Jeg trækker 4 fra 25 og fra 21 tilbage, og jeg trækker de minus 2x ned. På min venstre side ser jeg, at jeg har 6x, minus 6, og der mangler 5. Nu vil jeg gerne have isoleret x'erne på venstre side og tallene på højre side. Jeg starter dermed først at flytte 2x. På min venstre side af lighedstegnet ser jeg, at jeg kun har 8x tilbage, og på min højre side ser jeg, at jeg har 22. Jeg skal nu til at finde ud af, hvad 1x er. Det gør jeg ved at dele med 8. Jeg har nu delt med 8, og jeg ser, at x er lige 2 6/8 eller 2,75. Jeg kunne nu indsætte 2,75 i min ligning som udgangspunkt og se, om der er overensstemmelse imellem de to sider.